Din far, han døde her, hvornår var det sidste år, ikke? Ja, det var den 1. september. Hvordan har du kommet over det, den sorg der? Jeg er absolut ikke kommet over det. Du er ikke kommet over det? Nej, det er en meget, meget dyb sorg, som jeg tror, at de sidste par uger har jeg prøvet at vende det til at tage ham med mig, i stedet for at være ked af det, hvor han ikke er med mig. Altså, så jeg har prøvet at vise ham det, jeg laver, frem for at være ked af det. Hvordan gør du det, for at forklare noget mere? Jeg tror, jeg var hos en, en psykolog, faktisk, som er en del af det team, som jeg arbejder sammen med, og snakkede med hende, hvor at hun gav mig et godt råd om at tage ham med, i stedet for på den måde. Så jeg tror, det jeg gør, det er, at jeg lider så åndssvagt. Men i stedet for at være ked af det, så siger jeg, prøv at se, far, hvad jeg laver nu, eller prøv at se, hvor heldig jeg er, eller altså sådan, så jeg ikke hele tiden, jeg har været der, det er en meget, meget stor sorg for mig. Ja. Og jeg har haft rigtig svært ved at komme ud af den. Okay. Så i dag er jeg her for at hygge mig, men det tager jo tid at komme over sådan noget. Jeg har også mange dage, hvor jeg er ked. Okay. Tusind tak, så. Selv tak.